Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det Månemand vs. Angrebsspiller. Hold op, det lyder kuk, da jeg sagde Månemand. Nå, fint nok. Jeg skal skyde 20 gange på Jakob. Og så, hvis jeg for eksempel scorer 11, og han redder 9, så har jeg vundet. Så lad os ellers bare komme i gang med den her video. Første skud i dag. Ej, nej. Shit, og kameramanden tæller point, og det står også oppe i hjørnet. Så 1-0 til Jakob. Kom nu, 1-1. Hjælper ham. Lige kameramanden. Ja, lige kameramanden. Skud ud til Milas. Den der, 2-1. Ja. 2-2. Er der meget sol på? Ikke særlig meget. Okay, godt. 2-2. Let's go. Let's go. 4-2. Så jeg er rigtig på at starte. Hvad er den glående kameramand? Nå, det er 4-2. Yes. 6 skud. Let's go. 5-2. Jakob, du bliver cooked. Ja, jeg bliver fucking cooked også. Lidt svært. Så 6-3. 6-3. Så er vi oppe på 9 skud. Kom nu. 7-3. Jakob, du skal redde mindst 7 poster lige nu. 7-4. 11 skud. 9 skud tilbage. Kommer lige ind. Venter her. Let's go. 8-4. 8-4. Yes. Nej, Det er 9-4, er det ikke? 9-4 jo. 9-4. Vi var oppe på 11 skud før, Ja. og nu er det så 12. Ja, så er det 8-4. Ja. 8-4. Sorry. Det er målemand, okay. Yes. Det er målemand, is okay. Godt. Hutte. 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 Ja. Så står det 8-5. Ja, det var en. Hvad Det var en siger, først. hvad siger kameramanden, var den inde eller ej? Var den inde? Det er det ikke. Det er godt papir. Det er så papir. Let's go. Lige bollerne. Hvad? Det er GG for børnene, det der. GG for meget. Okay, hvad står det? Der står 14. Nej, der står 9. 9. 9-4. 9. 9 og 5. 9-5. Men den kan jeg lige igen. Der står 10-5. 10-5. Ja, altså det troede vi så, men det stod faktisk kun 9-5. Så resten af tiden her kommer I lige til at se os lige lave en lille fejl, men det er okay. Så jeg har lige ændret min point, så det faktisk står det, vi troede. Jeg har fået et ekstra point, warm for Jakob, men fuck det. Hvordan har du det med det, Jakob? Jamen, det synes jeg så fucking unfair jo, altså. Hvad står det så? Der står 6-10. 6-10. 6-10, ja. 6-10. Eller vi skal lige prøve det op. Er det med? Hvorfor ligger der sokker på trampolinen? Nå, det er min lille søster. Nå. Okay, klar? Nej! 7-10. 7-10, ja. Vi skal i hvert fald lige score en, så vi vinder. Vi skal ikke ud i en opforlænget. Hvem ved det? Hvem ved? Kom nu, Markus. Så hvad? 7? 7-10. Du har 10, jeg har 7. Okay, er du klar? Ej. Magnus, du har 2 forsøg tilbage. Altså, jeg misser lige den her, og så skal jeg se, I'm just too good. Jeg prøver lige at score herovre fra. Jeg misser, så tager jeg en save og bare score den ind. Ja, nej! Jeg troede, den var inde.
10-9. 10-9. Er I klar? Nu tager vi bare et klassisk skud på Jakob. Kom nu lidt, mand. Nej! Det skal vi ud i 5 skud mere, så får vi det afgjort. Sådan. Så det står 10-10. 10-10. Sådan death. Det sidste her, der tryharder jeg lige. Kom nu lidt. 11-10. Jakob, nu skal du redde resten. Næsten. Nu skal du næsten redde Nej, han kan resten. score ikke noget mere. 11-11. Det er lidt tæt. Ew. Just give me the ball, man. Nå, Hvis jeg scorer nu, så skal du redde de næste 2. Ja. Det står 11-11. Vi så laver vi det. Let's go. Så er det 12-11. Jakob, det er din sidste chance. Allerede Vi lige tage det sidste. Ja, vi tager sgu det sidste. 13-11. Let's go. Det bliver bedre for mit ryg, hvis jeg redder den her nu. Ja, ja. Jeg er stadig Jakob, den goated goalkeeper. Så. Er I klar? Er I klar? Yes, we are ready. Jeg redder den. Oh my god. 13. Så alt til mig. Hvad vil du sige til det? Jeg vil sige, det er pisse unfair. Bolden er alt for lille. En lille babybold. Jeg skød alt for hårdt med den. Også unfair, det går indenfor. Ja. Så er der ikke mere at sige end Mark spiller vand mod målmand. Ja. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, for armen bliver altid bedre. Vi ses.